Paloma, hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Hvad laver du dernede? Hvad? Hejse. Hejsa, det er da en mærkelig leg, du laver. Hvad laver du derude? Hvad? Hvad laver du derude? Ja. Ja, hvad? Hej. Hej. Hvad er der galt? Hvad skete der? Far spiller lyset. Må far ikke slukke lyset? Så skal du sige forbudt, far. Forbudt, far. Hvordan siger man forbudt? Du skal gøre det ordentligt. Sig forbudt, og så med fingeren. Forbudt. Nej, du gør det ikke ordentligt. Gør det med fingeren. Så forbudt. Hvordan? Hvad er forbudt? Hvad er forbudt? Forbudt? Forbudt. Hej, til senere. Hej, ses senere.